Strisserne kom, før vi ventede den midt om natten. Så mig og min baby, vi var på den igen midt om natten. De kølede gaskerne ved duerne, så tårerne de trillede i stuerne. Desværre er blevet meget aktuel, efter at Anders Fogh er begyndt at sende sine tæskehold ind på Christiania. Vi lukkede os ud, da klokken den var cirka 3 midt om natten. De sagde gå nu hjem, men vi spurgte hvor er det midt om natten. Fall in love.